I denne video kan du få inspiration til, hvordan du kan bruge Action Cards kreativt i førstehjælpsundervisningen i forbindelse med Ocean Rescue Camps. Der findes to udgaver af Action Cards. En til dig som livredder, og en til deltagerne på Ocean Rescue Camp. De to forskellige udgaver har forskellige formål. For det første at du som førstehjælper kan give den rigtige hjælp i den rigtige rækkefølge, når du står med en til for det andet, at du kan undervise børn i korrekt førstehjælp. Det vil sige undervise i det rigtige i den rigtige rækkefølge. Når du skal bruge børne action cards, kan du for tænke i disse temaer: leg, færdighedstræning og skuespil. Hvordan kan action cards bruges i leg? Leg er en god måde at introducere til action cards. Ved at lege med action cards, kan vi gøre det spændende og sjovt for børn at bruge kortene. Lejen er en god måde at introducere børnene til action cards på. I lejen vil de opfange indholdet fra action cards, fordi de skal bruge det til at få lejen til at fungere. Vendespil Vendespil kræver minimum to sæt action cards, som skilles ad og fordeles eksempelvis under kejler. Deltagerne skal samle stik. Det gælder om at få så mange stik som muligt. Lejen kan spilles i par, i grupper eller hold. Der kan være konkurrence, men det er ikke nødvendigt. Når alle action cards er indsamlet, kan man tælle sammen, hvem der har flest stik. Hvad fejler jeg? Inden man leger, hvad fejler jeg, er det en fordel at udvælge nogle kort. Brug for eksempel hjertelungeredning, kraftig blødning, hjernerystelse, hedeslag solstik, dehydrering eller næseblod. Hver deltager trækker et action card med lukkede øjne og sætter det i panden. Det er vigtigt, at man ikke har set action cardet, man får sat i panden. Det gælder om at gætte, hvad man fejler eller har brug for hjælp til. Det gørs ved at stille et ja-nej-spørgsmål på skift, for eksempel bløder jeg? Trækker jeg vejret? Hvis man gætter et symptom, får man lov at spørge igen. Vinderen er den, der først gætter sit eget action card. Hvordan kan action cards anvendes til færdighedstræning? Action cards kan anvendes i færdighedstræning til at øve de rigtige handlinger i den rigtige rækkefølge. Ja, det når du øver hjertelungeredning med deltagerne, kan du med fordel bruge Action Cards. Lad deltagerne finde det rigtige kort. Hvis deltagerne ikke kan læse, kan de se efter symbolet øverst i højre hjørne, og du kan læse højt. Kortet gennemgås trin for trin. Hvis deltagerne kan læse, kan de hjælpe med at læse punkterne på kortet. Når hjertelungeredningen er gennemgået i fællesskab, kan deltagerne øve sig i par. Den ene deltager kan udføre hjertelungeredningen på dukken, mens den anden følger med i kortet. Hvis deltagerne mangler ekstra udfordring, kan I sammenligne de action cards, der beskriver hjertelungeredning for personer over og under 15 år og finde forskellene. Action cards kan også anvendes, når der arbejdes med småskader. Tal med deltagerne om, hvilke småskader, der er de mest almindelige på Ocean Rescue Camp, og lad dem behandle hinanden, f.eks. ved at give plaster og forbinding på. Hvordan kan skuespil anvendes på Ocean Rescue Camp? Skuespil kan bruges under scenarier, hvor deltagerne øver deres redningsfærdigheder i en virkelighedstro situation. Professionelle livredningstjenester bruger scenarietræning i uddannelsen, hvor det kaldes en situ. Skuespil kan anvendes som en sjov og anderledes måde at øve deltagernes livredningsfærdigheder på. Scenarietræning Deltagerne inddeles i grupper af tre. Hver person får en rolle, to livreddere og en til skadekommen. Instruktøren forbereder skuespillet ved at fortælle den til skadekommende, hvad han eller hun fejler, uden at de to livreddere kan høre det. Livredderne skal nu udføre den korrekte hjælp ved at bruge action cards. Når livredderne har udført hjælpen, spørger instruktøren ind til forløbet, så deltagerne får mulighed for at reflektere over brugende action cards i scenariet. Gæt og grimasser Inden man leger gæt og grimasser, er det en fordel at udvælge nogle kort. Brug f.eks. hjertelungeredning, kraftig blødning hjernerystelse, hedeslag, solstik, dehydrering eller næseblod. Hver deltager får uddelt et action Card og skal nu gå sammen med deres body. Deltagerne viser på skift med kroppen symptomer, der passer til det udleverede kort, f.eks. et hedeslag, uden at sige noget. Den anden skal nu gætte, hvilket kort markeren har. Deltagerne bytter kort og finder sammen med en ny marker, hvorefter aktiviteten gentages. Hvordan kan Action Cards anvendes efter Ocean Rescue Camp? For at vedligeholde deltagernes tillærte færdigheder, kan der ved Ocean Rescue Campens afslutning tales om, hvordan action cards kan bruges hjemme, i skolen eller andre steder. Du kan eksempelvis tale med deltagerne om, hvor deres action cards skal opbevares, f.eks. på køleskabet, i en taske eller et tredje sted. Lad deltagerne tale med hinanden om, hvor de hver især vil opbevare kortene. Deltagerne kan også bruge action cards til at teste forældre eller venners viden om førstehjælp, i kan eventuelt kigge på de bagerste kort Action Cards til hjemmet og snakke om dem. Måske har deltagerne nogle andre bud på, hvordan Action Cards skal anvendes efter Ocean Rescue Camp. På DGI Trænerguiden kan du finde inspiration til flere livredningsøvelser til både stranden og svømmehallen. Du kan også downloade appen DGI Trænerguiden.